Ode til døden. Når jeg kun tænker på mig selv, tænker jeg, godt nok. Du har slået nogle skæve, men også sat dig i spor. Har en hel del at fortryde, en del at være stolt af. Facit, det kunne have gået meget værre, men det gik dog meget bedre. Du fik rigeligt, du har bestået, du består. God dag at dø på, hvis det skulle være, om en mand, der ville passe bedre. Men når jeg tænker på min elskede, tænker jeg aldrig i livet. Disse øjne, dette smil, denne stemme, lukket og slukket, den går ikke, du gamle. Denne fine, bløde hud, dette varme hjerte, denne ømhed for andre, disse skøre indfald, hvor slet ikke at tale om denne uforlignelige latter, og hvert øre er et lille mesterværk, og tæerne, glem ikke tæerne, og de uimodståelige, graciøse knæhaser. Hallelu, nej, sådan leger vi ikke. Når hun lider, lider jeg. Når hun er lykkelig, fyldes jeg af glæde ved at være til. Sådan er det bare. Så kom ikke for godt i gang. Gigt og andre skavanker skal vi nok selv tage os af. Men hold nallerne fra hende. Forstået? Hvis du prøver på noget i den retning, bliver det over mit liv.